Vi bliver stadig ældre i Danmark, og den aldrende befolkning giver hovedbrud til økonomer og politikere, fordi de flere ældre koster samfundet penge. Men det stigende antal ældre kan også vise sig at være lidt af et guldæg for dansk industri. Flere ældre giver nemlig et stigende behov for velfærdsteknologi, og netop på det område er danske producenter med helt fremme. Det handler ikke kun om at dække basale behov, som at kunne bevæge sig og se og høre. De ældre efterspørger i dag også funktionalitet og flot design, og det åbner for nye, lukrative flanker og muligheder for velfærdsindustrien. Hvis man har brug for hjælp og har brug for nogle hjælpemidler, så vil man gerne have det ser pænt ud, men man vil gerne have det funktionelt. Og noget af det, vi er gode til, det er at kombinere design, oplevelse og så god kvalitet. Vi står med en udsigt, der hedder, at dobbelt så mange over 80 år inden 2040. Det er ikke alle, der koster lige mange penge. Det er mange ældre, de er meget mere sunde, men samlet set, så kommer vi til at stå med en stor udfordring de næste 10, 20, 30 år. Og det er hele Vesteuropa. Det er også et land som Japan. Og der, hvis vi ikke er med på den her bølge, så går vi glip af en kæmpe indtægt. Virksomheden By Acre designer rollator, og virksomhedens medstifter Anders Berggren nikker genkendende til, at markedet for velfærdsteknologi til de ældre er et stort marked. Når du bliver ældre, så får du forskellige aldersbetingede behov. Det kan være et høreapparat, det kan være et brille, det kan også være, at du har lidt knas med din balance, og så har du brug for noget støtte, det kan være en stok, det kan være en rollator. Men de rollatorer, du bliver præsenteret for i dag, det ligner noget fra, jeg vil lige ved sige, 2. verdenskrig. Så vi har forsøgt at prøve at lave det til et naturligt produkt, som en naturlig del af dit livsforløb, som et ældre menneske. Og det er det, du ser her. Hvorfor er der ikke andre, der har opdaget det her marked, hvis det er så tydeligt, at de gamle rollatorer, de slet ikke har den her designfunktionalitet? Jeg ved det faktisk ikke. Altså, det er jo nok det mest usexede produkt, du kan beskæftige dig med, ikke? Og for os har det da også været en kamp at komme ud og komme igennem med det. Altså, forestil dig for os at gå ned i banken og sige, nu vil vi godt låne en masse millioner til en rollator. Altså, de grine, ikke? Så det har været en kamp for os selv at få det op at stå. Ja, Jens Nymark, du er taget ud til en kvinde, som netop har købt sådan en limousineudgave af en rollator. Hvorfor har hun det? Hun havde faktisk tidligere en af kommunens mere klassiske rollatorer til træningsbehov, men efter en knæoperation simpelthen har brug for en mere permanent løsning. Og derfor, Kirsten Hansen, valgte du at købe den her rollator, Ferrari'en, som du kalder den. Og du har den her bag i bilen. Hvad er det, den kan? Den vejer meget lidt i forhold til den anden. Så det der gør, at jeg valgte den, det var, at jeg kunne komme ud og få oplevelser. Jeg kunne ikke få den anden ind i bilen. Men så må du jo bevise, at du også kan tage den ud, hvis du siger, at det er så nemt. Det kan jeg. Og du har jo så valgt at investere i den her røde Ferrari for dine egne penge, selvom at kommunen dybest set er klar til at betale for dine behov. Hvordan kan det være, at det er pengene værd at bruge dine sparekroner på det? Det har da givet mig en helt anden livskvalitet. Jeg sad jo bare i en radio, så 50 meter og kunne ingenting. Og I fredags, der var jeg i zoologisk have og klarede hele turen. Så jo, altid også. Den vejer ingenting, plus at den har nogle helt andre muligheder for at kunne dreje og regere og gøre ved. Og med en rollator, der får man ellers meget ondt i håndledene, når man går meget med den. Det gør man ikke med den her, fordi at de er sat anderledes og ergonomiske, ikke? Men lad os gå ind på fortovet, så vi ikke står herude i trafikken. Ja. Og du har så valgt en, der er knaldrød. Du kunne have valgt alle andre typer af farver også. Hvorfor er det lige præcis, det skulle være det? Jamen, så lad den være rød, så man kan se den. Og jeg har fået så meget respons på den, måske også fordi den er rød, ikke? Men også fordi den løber så let. Så den måtte være rød. Ja, fordi hvad siger folk til, at du har en temmelig meget anderledes rollator end alle andre? Jamen, de reagerer alle vejen. Det gør de. Selv på restaurant, hvor man sidder og spiser, så kommer nogen hen, sådan listende hen og spørger, hvad er, og så videre. Men det er alle. Sidder jeg på Lyngby Hovedgade, ud for Lagkagehuset, så er der i hvert fald 4 mennesker, der kontakter mig. Og hvem er det, der kommer og spørger? Jamen, det er selvfølgelig nogen, der måske har behov, eller har en moster, eller tante, eller mormor, der har behov, ikke? Og som jeg også siger, det er nok nogle penge, men når man når en vis alder, så har man ikke så mange ønsker andet end livskvalitet.
så tag og giv mormor eller oldemor sådan en rollator i stedet for. Hun vil nyde det. Ja, fordi hvordan oplever du den livskvalitet, at du en ting er, at du kan komme ud, men også det her med at faktisk at tale med folk om et behov, som for nogen er lidt svært at tale om. Altså, det giver jo mening, hvis man tænker, her er et hjælpemiddel, det lavede jeg, som om jeg ikke kan se. Ja, men jeg er jo ikke så genert. Jo, lige nu måske, men jeg kommer lidt i kontakt med folk, og når jeg ser, at de ser, så nikker jeg sådan nærmest til dem, fordi jeg synes også, at den skal ud og sælges. Og da jeg så den, vi googlede, og så pludselig var den der sagde, det er en italiener, sagde jeg. Så blev jeg så glad for, at det var et dansk design. Tak skal du have.